Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til en ny video i dag. Og de næste to par dage, så skal vi over til Cassiopeia Land. Mathias er hjemme hos mig lige nu, ja. Fordi at... Nej, du er her ikke. Vi har bare redigeret ham ind. Men Grinskyld. Men i hvert fald, han har været hjemme hos mig i de sidste to dage. Fordi han har sovet hjemme hos mig, og vi har livestreamet alt muligt. Så vi skal over til Cassiopeia Land. Vi skal... Eller min mor måske kører os til København. Vi skal lige hente Bisse, og så kører vi til København og ind til Spøget, og så kører vi med minibus sammen med alle de andre Cassiopeia ned til Sønderborg, ja. Ned til Trierne, og så må jeg se, hvornår jeg får optaget næste klip. Men i hvert fald, vi ses lidt senere i blog. Farvel, Mathias. Hej. Bisse, vi er like, jeg er alene. Ja. Hej. Vi er nu kommet til København. Vi har hentet Bisse, og vi har mødt Spøgen, så vi er over til toget og hente minibussen. Så det bliver godt. Det gør det. Vi til toget og hente minibussen. Ja, vi skal tage toget og hente minibussen. Lige præcis. Ja, det er godt. Ja, fandt. Du ryster det. Jamen, jeg kan godt ryste mere, hvis det er det. Nej, i hvert fald så skal vi lige over til minibussen nu, og så ser jeg bare, at vi ses stadig, når vi sidder der. Det gør vi. Hej. Vi har nu lejet minibussen, og vi er inde på en tankstation, og vi skal over til Nico lige om lidt. Hvad er en tankstation? Ja, og så skal vi til Nico og hente ham, og så skal vi til Jylland. Ja, skal vi til Jylland. Vi skal Jylland. Også hente julen, mand. Hvad er Jylland? Ja, det er lige meget. Nå. Og vi har været over Netto. Vi skal også til Bornholm. Nej, Bisse. Bisse. Hold op, vi er i minibussen lige nu, og så kører vi til Hilden. Ikke til. Vi kører til Jylland. Så er vi. Vi er der. Jeg er skært. Let's go. Hej. Det flyver. Hvorfor filmer du min selv? Skal du filme helt inden for bilen af? Nu har jeg fået det. Helt inden. Hvad sker der? Bare sæt den af. Nej, sådan. Jeg smager, kan du tage? Jeg får det for flæk. Flæk, det er sådan. Skal du filme lidt nedad? Kan jeg jo ikke. Ej, nu skal jeg ned lidt. Skal du ikke filme hjælp? Nej. Nej, jeg har den. Dansker. Du bliver også med at kigge til mig. Du har jo mange sager. Sager? Hej! Og til Julek og dig. Ja! Hun er gamer. Shit! Nej, kan vi køre den? Øj, vi sidder bare i bilen, når vi kører sådan her. Det er dig. Ja, ja. Nej. Jeg var nærmest, hvis jeg kigger igennem min øjne. Jeg zoomer bare ind. Zoomer ind, siger du? Åh, det er ikke dødt. Nej, bro. Kig væk. Men Nico, prøv at tænke på lige nu på motorvejen. Du holder op for fucking kameraet. Du skal holde den anden side. Jeg skal holde den anden side. Hej. Okay. Hej. Skal der bag bilen? Nå ja. Fordi sådan, så er det sådan... Og hvis jeg tager gruppebølle, dreng. Nu skal I høre her alle sammen. Bilen den er simpelthen gået i stå, og vi holder her på motorvejen, og vi er stadig på Sjælland. Hvad er det, Nikovic? Det er han, der er Nikovic. Ej, Nikovic. Nikovic. Så nu skal I bare høre her. Okay. Ja, den er i hvert fald gået i stå, og vi skal gå resten af vejen til Jylland, så det tager... Ja, min var bare for mig, så venter vi her, ikke også? Ja, vi går. Ja, det går nok. Mega. God you. Tror jeg ringer. Hey, nu vi går stå igen. Nå, vi kører lidt videre. Og vi vi har fundet Jule. Hej. Jule. Han er vokset. Og Mathias han er allerede gået kold. Han har ikke fået noget søvn i nat. Så vi efterlader ham. Vi efterlader ham der. Okay. Ja. Der sker så det, at vi stopper, fordi vi skal hente Jule. Vi skal helte. Hvem er Jule? Helte Jule. Hvor langt punkt, altså... Hvad var det? Der er jo slet ikke
vlogging for det. Vlogging fiction. Jeg synes bare lige, så skal de tættere på hinanden. Tættere på hinanden. Det er vlog det. Ja, skal vi så sidde? Viggo? Hvad? Jeg prøver at samle den her, ikke også? Prøv at se. Hallo, wap, wap! Åh, jeg skal lige photoshop. Vi sætter bare billedet ind, hvad vi egentlig sidder og rigtig hjertelig velkommen. Vi sidder i bussen, og det er meget, meget hemmeligt, fordi de andre, de ved ikke, hvor vi er. Vel, Nico? Der var helt mørkt. Føles godt, tror jeg. Hot coat der. Ja. Det gør godt, er det ikke vel? Jo. Jo, Nico, det gør vi. Det er jo ikke sådan at skrive sig. Nu holder vi det ikke. Kvaliteten er skrænt. Prøv at kigge. Fuck, jeg fik en chok. Hvad? Hvad er det? Okay. Nå, nu skal I høre jer. Vi har lige været over med mini-veninde. Nej, lad lige være. Ej, du tager den om. Klipper den. Klipper den. Nej, klipper nej. Den. Det er underligt, fordi prøv at se, det er helt blivet sort. Nu skal du høre her. Eller I skal høre her. Jeg ser ham. Hold nu kæft, Per. Sæt dig bord. Ja, vi har lige været over hos mini-Pernille og fundet nogle perler og fundet cola og noget slik og fået en hyggesnak om Cassiopeia sammen med Spirit og Nico. Ja, og nu skal vi over til landet. Ses der. Ah, mit ben! Omkring 8-9 stykker, og jeg står lige udenfor for at få noget frisk luft. De andre, de sidder indenfor. Jeg gik lige ud i et par minutter sådan, for også lige at blogge sådan, og lige sige, hvad der er sket. Det er dag 2, så i morgen, der kører vi hjemad. Det har været super hyggeligt. Vi har optaget en masse, vi har livestreamet en masse, vi har kørt 24-7 livestream, alt muligt. Hvis der er nogen af jer, der har fulgt med på det, awesome. Så ved I, hvad der sker her. Til jer, der bare følger med på YouTube, så har vi livestreamet med en hel masse i hvert fald. Så ja, det har i hvert fald været super hyggeligt. Og ja, så skal vi hjem i morgen. Jeg ved ikke, om jeg holder mig vågen hele natten. Det gjorde jeg ikke sidste nat. Og jeg er ret træt, så det tror jeg ikke, jeg gør. Men i hvert fald, vi kører hjem i morgen, og jeg skal nok få optaget lidt mere i morgen også. Så jeg smutter indenfor til de andre igen, og får også filmet lidt. Og så må vi se, hvad der sker. I hvert fald, vi ses for det her klip. Hej! Jeg sagde, at jeg ville filme senere i aften, så klokken er 4, og jeg går i seng. Ses! Vi er nu på vej hjem. Vi har siddet i bilen i 5 minutter. Vi er lige kørt. Og ja. Er det noget, du vil? Nej. Så ja, vi laver en vild transition til, når vi er hjemme. Så jeg er nu kommet hjem igen efter Cassiopeia-lagen, og jeg må sige, at det var skide hyggeligt. Det var fedt at møde dem alle sammen.
Eller ikke alle sammen, det var jo ikke alle fra Casio Pirate, der var der, men det var jo fedt at komme derop og møde de fleste af gutterne fra Casio Pirate. Nu er der en plæneklipper ude i baghaven. Super duper. Men i hvert fald, jeg vil sige tak fordi, at I så med i den her vlog. Hvis I kunne lide den, så må I meget gerne smide et like, som altid. Og så håber jeg, at vi ses i min næste video. Kan I have det godt, så vi ses igen. Hej.